Greenhill bokserhandsker. De her handsker kommer i størrelse 10 og 12 ounce. Handskerne her er lavet i ægte skind, hvilket gør, at slitage og så videre kommer der ikke så meget af på selve fronten af handsken her, og det giver den en rigtig lang levetid. Selve polstringen i handsken kommer også fra Greenhill selv, som har en rigtig, rigtig god stødabsorption, og dermed så får du en bedre beskyttelse af knorrene og af selve hånden. Handsken her i 10 ounce vil jeg anbefale som Sandtek-handske, i det hvis du vil spare, skal du op til 12 ounce. Grunden til, at de er yderligere gode til Sandtekken her, er, at den har en ekstra beskyttet tommelfinger. Hvorimod at du vil se på de normale Sandtek-handsker, der ser du, at du har enten en helt fri tommelfinger, eller en kun lige dækket til med læder eller skind. Og den er fuldt bevægelig, hvorimod den her, den er sat fast til selve handsken. Så du mindsker rent faktisk chancen for at skade din tommelfinger under brug på Sandtek. Nu vil jeg vise jer, hvordan man kører på Sandtek med de her handsker. Jeg viser jer bare lige kort nogle slag og nogle øvelser, og hvad man skal være mest ops på, når man kører på Sandtek. Jeg kører på Sandtek, helt sådan her bevægelse i krop og i ben. Aldrig stå stille og bare køre helt almindelige slag. Her have bevægelse i den, og lad Sandtekken gynge så meget den har lyst til. Så lad være med at gå ind og stoppe den, hvis den begynder at gynge for meget. Her kører jeg stille og roligt slag. Helt stille og roligt slag, lige stød. Husk altid at have fast hånd, når I slår. Hvis du har lidt mere garve, kan du begynde at lave andre slag også, som hook eller dybe slag. Her får du til at bevæge sig lidt. Læg mærke til, at der er bevægelse i krop, der er bevægelse i benene. Kom helt meget rundt. Brug Sandtekken og brug kroppen til at få allermest ud af træningen. Bare på den her korte træning kan jeg sige, at de her handsker ligger rigtig godt i hånden, og de har en rigtig fed beskyttelse. Så dem kan jeg helt klart anbefale til Sandtek.